fart på, Søren! Skal ikke ramme derovre? Nej. Herovre, Søren! Nej, den... Nej, det er lige meget. Nå, okay. Mere fart, Søren! Alt for lidt. Ej, ja! Ah! Det er mere gas på. Mere gas? Og lad kæft, jeg slår langt der. Og kører også derover, vi skal herover. Nej, det er pisse dårligt deroppe fra. Vi hvor flot, du ikke? Hvad? Hvor flot, du ikke? Jeg kan bare flyve over. Så langt over. Jeg skal godt op i. Yeah, yes. Vi klarer alt. Hold kæft, mand. Kom i. Prøv at skal få spille på. Ja, flot. Øj, så. Skide godt, Emil. And you didn't say your mom's corn was delicious.